Gert, du står for det her gælisk fodbold. Hvad er det går ud på kort? Meget kort. Gælisk fodbold er et irsk fodboldspil, som er lidt en blanding af fodbold, håndbold, amerikansk fodbold, som vi kender dem. Det handler om, at man er ca. 15-16 spillere på en bane. Man skal score på 2 mål, som er 2 fodboldmål. Det vil sige, at man kan score i selve målet, og man kan også score på 2 stænger, som er forlænget af mellem 2 stænger. Så derfor målet er inde i et fodboldmål, som er forlænget af 2 stænger, så derfor bliver det et fodboldmål, man kan score i, men man kan også score mellem de 2 stænger, som man kender det fra amerikansk fodbold. Ideen er så, at måden man bevæger sig rundt på banen er, at man har mulighed for at slå den til hinanden med hånden, som man kan se nogle af vores spillere gør her, og man kan samtidig også sparke til den. Derudover er der også en række andre regler, men for at gøre det meget kort, så handler det om, at man sådan set hele tiden enten kun må slå den i jorden, eller skyde den op til sig selv, som er det, man kalder for toe tap. Så ja, det er det, som det går ud på. Jeg hedder Lars Besand, og jeg kommer fra Nørresundbjerg. Hvad er det, du har bragt her til Kulturdagen her på Brønderslev Gymnasium? Jeg har bragt MMA, også kaldet Mixed Martial Arts. Nogle de kender det fra UFC, andre de kender det bare fra YouTube, hvor de pøler rundt, ligesom de unge mennesker, de gør her. Hvordan kan det være, at det skulle med her til Brønderslev? Hvor stammer det egentlig fra sådan? Ved du det? Det stammer fra helt tilbage i tidernes morgen, hvor 2 mænd har kigget på hinanden og så sagt, hvad så? Ja. Er du stærkere end mig? Og det er det handler lidt om. Det handler om, at man under et givet sæt regler kan prøve at dyste mod hinanden, uden at der er nogen, der kommer voldsomt til skade. At man har sæt regler, kæmper og træner under det. Ligesom alle andre sport. Det er boksning, det er thai-boksning, det er brydning, jiu-jitsu, det er judo. Det er lige før det også er tai chi. Så det er alt muligt? Det er alt. Det er det, der hedder Mixed Martial Arts. Så det er blandet kampsport. Så det tiltaler både den lille tyk som mig, og den høje slank, som den kære her derovre i rødt. Så det tiltaler alle, og alle kan være med. Så det er godt. Fedt. Så vil jeg sige tak, fordi du gør snakke med mig. Jamen, jeg vil også sige tak. Så lige hen og lege igen. Ja, ja, det er jo gælisk fodbold. Er det sjovt nok? Ja, det er det. Man skal lige ind i det, men det er faktisk meget sjovt. Hvad synes du om at så prøve noget anderledes sport, end det vi er vant til her i Danmark? Det er jo altid sjovt at blive udfordret, så. Og det er også, vi har aldrig hørt om det før, det havde jeg i hvert fald ikke. Så er det meget sjovt. En blanding mellem fodbold og håndbold. Så det er lidt sjovt, når jeg selv går til begge dele. Michael, hvad er I laver her? Jamen, vi lærer jiu-jitsu. Ja. Og i et kort træk, hvad går det egentlig ud på? Hvad bruger man jiu-jitsu til? Jamen, jiu-jitsu, det bruger man som selvforsvar. Vi har lært en masse, parader mod spark og mod slag. Og så har vi lært en del låse, det vil sige, hvordan man får kontrol over sine modstandere.